Jamen, goddag og velkommen til et nyt afsnit med Olaf. Som I kan se siden sidst, vi er simpelthen begyndt at flygte nu her, fordi... Shit is breaking down, altså vi havde det seriøst, men... Det kan ikke gå dårligere. Shit. Jeg prøver at komme væk fra den her. Så gør vi lige det. Ej, så får det lidt snud en gang imellem. Så vi kan se, The Might of Gundabad. Jeg har faldet lidt ned siden sidst. Jamen, så går der væk for helvede. Og så går lige den vej. Okay, så går vi derhen i stedet for. Jeg kunne bare ikke lige finde King Dane the Second. Hvad vi snyder simpelthen, jeg gider simpelthen ikke kæmpe mod fucking 43. Hvad har de egentlig? Hvad har de? Ork, Scouter, Archer. Okay, det er så slemt igen. Se det der, jeg snakker om. Dick pic. Hvor awesome er det ikke lige? Det er bare helt fantastisk. Hvor er lige min kasse henne? Vent lidt. Hvad? Jeg plejer at have en kasse her. Shit. Nej. For pong. Så jeg har ingen burbin nu. Det er flot. Så må jeg jo klamre mig med. Sådan. Jeg kunne slet ikke finde ud af, hvor de pludselig. Nå, jeg fik en. Great job. Du løb tør for dine skud, kan jeg se. Yeah, headshot. You did it good. En dværg og en elver sammen. Woo! Yeah, det er rimelig. Skal vi se, er vi jo awesome. Nu kan jeg få nogen. Nu skal vi ikke gøre det her i stedet for. La. It's time to pay back. Prepare to die, bitch. Jeg har fået bedre måder, eller størst sandsynligt for at vinde denne gang. Vi får at vi kun har 7, og det vil sige 1 11. De kan bare komme ind, de skumme mand. Smut! Skid! Der er ikke noget andet at lave. No. Væk! De er også rimelig effektive. Jeg ved, man gør det rimelig godt, når folk begynder at flygte lige så der. Altså, det vil sige, specielt når det ikke er ens egen tropper. Hvor er du på vej henne? Jeg er en lille taber, hvor er du på vej henne? Stikker du af nu? Gå hjem til din lille lortemor.
Immortal. Yeah! Ja, forresten, jeg kan lige, lige snakke også omkring, hvordan det går med mit helbred. Jeg føler mig ikke en skid mere rask. Lad mig bare sige det som det er. Vi skal have nogle quest computer folk en dag. Okay. Så har jeg faktisk ikke rigtig så meget ud over. Ja, jeg skal hjælpe det her, men jeg skal stort set vel lave jobs herhenne. Nu skaffer vi også lige nogle elver. Hvad? Er det ikke lige her? De er lige blevet besejret. Shit. Vi kan lige prøve at se, om vi kan hjælpe dem, der lige er blevet. 2 sekunder, måske lige først til det her. Brug for alle de mænd, vi har brug for. Alle de folk, vi får. Fuck, helvede nej, men er nogen, som lige har hjulpet os, de skal blive under siege. Er vi mad nok? Ja, vi er mad nok. Der var nogen, der skulle. Yes, var der flere? Nu. Der er ikke så meget styr på sådan helt, hvem der er bedst, men nej, nu gør det igen. Undskyld. Nu lavede den der åndsvælde ud igen. Men som jeg sagde før, jeg føler mig overhovedet ikke mere rask. Jeg har faktisk lidt mere sløj, end jeg måske bare i morges, da jeg begyndte på det her. Jeg vil normalt ikke kæmpe dem det her. Hey, de nakkede dem. Nice. Så er der vel ikke mere at komme efter. Oh shit, vi skal gøre noget. Jeg slog forresten lige en ting fra, som jeg var aldrig tager tavle af. Jeg slog noget, der hedder, hvor man sådan slår fra, at man ikke bliver angrebet af vilde dyr. Nu ved jeg ikke helt om edderkopperne tæller, men jeg synes, det er træls, når man sådan bliver stoppet i spil, og så kan man ens karakter dø, fordi man er sådan, nede. Der er nogle gange, jeg synes, spillet er lidt træls, så du er det, jeg er rigtig glad for, at jeg lige fik fjernet den. Men det var ikke noget, jeg synes, det var så sjovt igen. Siden sidst vi snakkede sammen, så er jeg ikke, just, som sagt, ikke blevet mere rask, men jeg har også heller ikke lavet noget som helst, sådan noget at snakke om. Ja, det er fint, det er alligevel det, vi skal have. Den vej, så er det fint nok. Surprise? Ej, grundskyld. Giv mig lige her, for jeg ikke lige blive overrasket pludselig. I kan også se, at det begynder at blive farligt nu her, hva'? Beklager virkelig. Sådan. Forhåbentlig sker der ikke noget nu her, så er måske sikker. Prøv så godt jeg kan undgå at blive spottet af nogle
træsse ting. Det er måske den der patrulje, der så lige fik dem til at sige, hey, smut. Godt. Erebor. Jeg ved, hvem det var, der kæmpede. Det får vi jo se lige om lidt sikkert. Det er for tæv. Andre kompagnen, han er væk. Nej, det er omvendt. Det kan vi ikke videre snakke med. Så vi skal simpelthen tilbage igen til det her, hvor man lige skal hjælpe det. Godt, man lige kan hjælpe med at sørge for, at der kommer lidt handel. Sørge for ens buddies. Nej, det er rimelig godt. Smitty, Stable, Barak. Der er altså en vigtig person, jeg lige har glemt. Jeg skal finde ham her. Det kan ikke være ham der. Jeg skal høre, hvem er det her? Han er så bleg. Okay. Må der være et eller andet kud til at mangle? Der er han jo. Der med, jeg skal snakke med, hvis jeg skal overføre de her ting fra Erebor. Ja, præcis. Det er der, jeg leder efter med år og sådan noget shit der, fordi... jeg har helt lortet. Jeg forstår ikke, hvad det er, så jeg skulle overhovedet, jeg skal bare... supply train. Okay. Okay. Jeg synes også, det der er noget, der ikke helt stemt. Sur. Jeg kan mærke, at jeg skal have noget mad snart. Det er lige ikke min just bedste video, det her. Fordi jeg kan mærke sådan, at det er for en gang, jeg bare ikke lige særlig motiveret. Altså, det er just... Lige de bedste spilhumør. Jeg tror, jeg skal lave en pizza her lige om lidt. Spis nogle tips. Drik hvidvin. Nu skal jeg sætte den næste i gang, så jeg kan have noget rent tøj mere igen. Til de andre dage. Mens de andre væk, jo kan jeg vaske alt det tøj, vi har jo. I hvert fald fra jer. Det var sjovt.
Skal I se, party, har jeg overhovedet sådan nogle harden dværv eller sådan noget? Nej, præcis. Jeg har ikke nogen som helst dværv. Og igen, den forventer på 15 dage, skal jeg lige få gjort et eller andet fucking dværv klar. Ved du hvad, jeg vælger at stoppe nu herfra, for at køre videoen her længere end den egentlig burde være. Det bliver måske, det er nok den korte video, jeg nogensinde har lavet her på den her kanal, i hvert fald i forhold til de her spilvideoer. Men jeg har virkelig bare ikke lige lysten lige nu her, jeg føler mig virkelig sløj, så vi må finde ud af på et andet tidspunkt, hvad der skete med King Dane the Second, og hvordan det kommer til at gå med vores kærlige dværg i hans store færd igennem den her meget store verden. Om vi får nakket ondskaben, eller hvorvidt det vinder. Det må vi finde ud af til en anden gang, så. Vi ses!